vi er gået fra at være et visualiseringsbureau, der lavede 3D-billeder. I dag er det anderledes. I dag er vi et full-service visuel kommunikationsfirma. Vi har, som er specialiseret i at lave markedsføring af boligprojekter. Vi har alle kompetencerne in-house. Vi kan lave billeder, vi kan lave PR, vi kan lave tekstforfatning, vi kan lave webprogrammering, vi kan lave det hele. Og har erfaring med det. Det vi arbejder hen mod, det er selvfølgelig at lave en endnu større del af pakken. Og det er simpelthen fordi, at det der har været min tese hele tiden, det er, at det er en kæmpe fordel for kunderne, hvis de handler et sted. Det der med, at vi har hørt det 100 gange, altså det der med, at så har man et reklamebureau til at lave en brochure, og man har 3D-bureau til at lave 3D-billeder, man har nogle arkitekter til at lave nogle tegninger osv. Det er et kæmpe arbejde for kunderne at holde styr på. Så det er en kæmpe befrielse for vores kunder, at vi kan løse det hele. De skal tale med en projektleder, og så har vi det hele. Ikke? Og hvad hedder det? Kan man sige, det der, hvor vi er på vej hen, og det er, at når vi laver materiale, man kan sige, hvis du forestiller, at du har en tidslinje, ikke? Jamen så et eller andet sted, så vil vi jo gerne i gang allerede et halvt år før salgstart. Fordi vi vil gerne planlægge, vi vil gerne lave en planlægning af, hvordan hele forløbet skal være. Ikke? Og det starter måske en halvt år før ejendomsmægler står og inviterer til åbent hus. Lave en ordentlig planlægning. Få iscenesat de aktiviteter, der skal ske, mens projektet bliver lavet. Der skal holdes åbent hus arrangementer, og projektet skal lanceres, det skal på nettet, det skal markedsføres. Det er jo ikke nok bare at lave en hjemmeside, det skal selvfølgelig markedsføres ud i verden. Projekterne har typisk en levetid på 1,5 til 2 år fra salgsstart. Hvad skal der ske i den periode der? Og der tænker jeg, at der kan vi virkelig byde ind med noget super værdifuldt. Plus, at det vil være utroligt let for vores kunder at lave den her samarbejde sammen med os. Det er sådan, at kan man sige, hele kan man sige, en tanke, jeg også altid har haft, og det er, at altså faktisk hele årsagen til, at vi laver markedsføring, og ikke kun laver 3D-billeder, det er egentlig også, at kan man sige, den viden, vi skal have for at lave 3D-billeder, der har det været let for os at sige, jamen okay, nu ved vi de her ting om materialerne, facaderne, målgrupperne osv., jamen så er det jo egentlig forholdsvis let for os lige at lave en hjemmeside og lige lave en brochure også. Sådan har vi egentlig bygget hele vores koncept op, sige, at alt er forankret i 3D-billederne, fordi det er det, der er tilbage, hvis alt andet bliver skåret fra. Det kan vi huske fra finanskrisen, der bliver alt skåret fra, men så lavede vi bare nogle 3D-billeder. Men når der skal mere til, og det skal der i dag, for der er kæmpe hård konkurrence på alle de store byer, jamen så er det noget med, hvordan vi kan udvide pakken. Og det vil sige, jamen det er forankret i 3D-billederne, men så laver vi også hjemmesiden, også brochuren, også markedsføringsplanen, vi laver årshjul, vi laver Facebook-kampagner, vi laver videoer til nettet og så videre. Ikke? Så hele den her pakke, den vokser og vokser. Og det giver super god mening. Og det hele det stammer i, at vi har al den her viden i forvejen. Så det der med at lige lave en ekstra lille ting, for eksempel at lave en brochure, eller jamen, vi har det meste af viden i forvejen. Vi kommunikerer med den samme projektleder. Det vil sige, at for kunden, så skal de ikke, altså de skal ikke til at forklare en ny leverandør og starte fra Adam og Eva, og de har måske en anden måde at gøre det på, og de vil ditten og datten. Altså også, vi kan samle det hele, ikke? Så det synes jeg, det giver kæmpe værdi til kunderne. Og for os er det en fuldstændig naturlig måde at bygge på, ikke?